I dag der er det den 2. maj, og vi er ude at se på vores hydrogarden, Christina og mig. Not flower, it's a vegetable. Det er ikke flower, det er vegetable, siger Christina. Og det er jo rigtigt nok. Og lad os lige se den her. Not flower, it's a vegetable. Not flower. Not flower. Not flower, it's a vegetable, it's a vegetable. Sådan. Jeg vil bare ønske en ting, det er, at du lige trykker på subscribe. Og like. Og like. Og like. Og share, altså del. Altså subscribe, abonnere, like, share, altså del, så vil jeg blive rigtig, rigtig glad. Og klokken også. Klokken. Klokken. Sådan. Have vegetable, Liang. Me vegetable, do you have vegetable? No vegetable, they eat. Wow. Oh, very nice rød. Yes. Oh, de er blevet store. It's green. Green, de er blevet rigtig store, hva'? Her 2. maj, og vi plantede dem, den 7. i sidste måned. Det vil sige, om 5 dage, der er det en måned siden. Tag vi lige nævnst i etager. Ja. Hold op, de er blevet store. Ja, de er fine. De er rigtig flotte. Og så står de her i vinden og får lige noget frisk luft. De har det rigtig godt. 2. maj. Tak fordi du kiggede med. Hvorhenne? Ja. Og derinde. Ja, man skal huske, at det hele skal stå åbent, så det kan få noget ilt. Og det gør det også her. Hallo! Okay, bye bye, Stina. Bye bye. Subscribe, you like, go share. Bye bye. Yeah, bye.